Så dig, Bastian, hvad er det, du er i gang med lige nu? Okay, der er helt sikkert fisk her. Ja. Okay. Ja, den kommer der, det er flot i. Bastian! Hold den frem, hold den frem. Jeg tager. Ja, op med det igen. Det er intens. Ud, sådan der. Philip, den gik igen. Oh my god. Op med dig. Det er normalt. Det er du drej, bror. Buksen er flot, mand. Ja! Jeg nåede at se den. Du har ramt den her gang. Så falder jeg stangen. Det er